Horsens Midtby skal være dynamisk samlingspunkt for hele kommunen. Der skal være en vifte af blandt andet bolig, handels, erhvervs- og kulturtilbud for borgere i alle aldersklasser. Det fremgår af den midtbystrategi, som Horsens Byråd vedtog på sit møde den 13. december. Unge er lavt repræsenteret blandt beboerne i midtbyen. Det skal der rettes op på. Midtbyen omfatter bydelene fra banegården i vest til havnen i øst. Der ønskes en sammenhæng mellem bydelene. Man taler om midtbyforbindelsen. Især er der behov for sammenhæng fra Søndergade til Åboulevarden og havnen. Det skal det kommende bycenter ved det nuværende rådhus hjælpe med til. Søndergade er et væsentligt område i strategien. Der skal udarbejdes en ny plan for Søndergade, hvor gaden nytænkes. Der kan blandt andet tænkes bedre belysning og belægninger, der er behageligere for gående. Desuden tænker man på mere beplantning. Søndergade er om sin rigtig sin både oplevelse skader og en handelsskader, hvor der bliver nogle forskellige miljøer, synes jeg er god politisk landvinding og god udvikling for Aarhus. Jeg synes også, det er værd at bemærke, at det jo ikke kun er et handelsbord, der er her. Jeg vil ikke stå og sige, hvad vi skylder Søndergades butik eller ej, men jeg er meget enig i, at vi skal gøre noget ved det for alle dem, der kommer til Søndergade, både dem, der bor i byen og dem, der kommer med sig. Kommer til som gæster, men med vores stilspor og på den måde, vi udvikler bykøren på, så får vi også et rekreativt område i byen, vi udvikler på en helt anden måde, som både kan være skarpt, hvem der bor her fast, men også som gæster. Altså, hvis man ikke kun vil gå og kigge på butikker, så kan man også få lov til at få lidt af vores smukke åbne. Så det synes jeg er rigtig dejligt, og jeg håber, at alle kan støtte. Vi skal have flere unge ind i byen osv. Jeg vil godt understrege her, at det, der giver udvikling i en by, det, der giver fremdrift i en by, det er for unge mennesker i en by. Det er ikke så unge som mig, der giver udvikling i fremdrift. Byen skal være grønnere. Der tænkes dels på grønne områder som Lunden, Beringsparken og Bykollen Park, men også på beplantning af andre steder. For eksempel ved det nedlagte havnespor, der nu kaldes Vildsporet. Det går forløbig fra banegården til Kviklegrunden. Bykollen Park, det er et attraktivt område. Der kommer rigtig mange mennesker. En af de ting, der virkelig kunne forbedre og gøre, at der kommer endnu flere, det er, at der er et overdækket område, hvor man også kan opholde sig i regnvejr. Alene af grønne træer, så er reelle grønne oaser, eller hvad det er, jeg ved ikke, hvad reelt grønne oaser er, men det er jo sagde i din tale, det vil jeg rigtig gerne høre mere om det efter, hvordan du tænker. Så det er konkret, at vi skal have reelle grønne oaser. Jeg tænker også, det kunne være meget interessant, jeg er meget enig i, at det her er et rigtig flot rådhus. Det skal undersøges, om åen kan komme til at løbe frit i Åboulevarden. Målet er en gade, hvor vandet kan bruges til leg og ophold. Åboulevarden skal fortsat være en bymæssig boliggade med enkelte butikker og caféer. Åboulevarden, som også vi har fået med i selve strategien, synes jeg, at det er rigtig godt, at det er åben tilbage. Det er næsten 100 år siden, at den blev dækket til, og nu vil vi begynde at åbne det igen. Det skal være nemmere at komme ind til midtbyen. Trafik, der ikke har ærne i midtbyen, skal ledes udenom. Der skal være bedre muligheder for fodgængere og cyklister. Og så er jeg særligt glad for, at med alle de her fantastiske projekter, som der ligger heri, også at sende den her nye vejplan og trafik
ind, fordi det er selvfølgelig afgørende også, at man overhovedet kan komme ind til Midtbyen og komme fra igen. Vi nu også gør noget for cyklisterne, fordi nu cykler jeg selv en del i byen. Det er faktisk svært at komme fra den ene eller anden by til den anden med mindre. Det blev i byrådet understreget, at midtbystrategien ikke er blevet til i en snæver gruppe på Rådhuset. Faktisk har der været en bred offentlig debat, siden blandt andet GEL Arkitekts byrumsanalyse blev foretaget i 2008, og den er blevet intensiveret i det sidste års tid. Nu står vi her på den budgetaftale fra Fælstand, og det er så det, vi skal tage stilling til. Og der er også i det aftale, i midtbystrategien, at det er, at vi skulle gå ud og spørge så mange borgere som overhovedet muligt. Jeg bare påstå, at det er nok det aftale, der har samtidig omtaget allermest i blandt borgerne. Cirka 450 personer har været inde og omkring det. Og samtidig har der været en lang række af tiltag. Byrådsmedlemmer har på byvandring, og alle de ting, der har så ført. Det er ikke noget, der bare er en ting på en kort periode. Det er rigtig mange, der har været med til at lave den her. Vi har fået en meget, meget grundig indføring til teknik og miljø. Det her, det er godt for hele byen, og alle de her mennesker, de har været med til at gøre den her plan til en meget flot og en meget udvikling og visuel plan. Så vi når. Selvom der ikke foreligger endelige tilkendegivelser fra investorerne og endelig stillingtagen til flytningen af VIA University Center til campusgrunden ikke er besluttet i VIAs bestyrelse, går man i strategien ud fra, at det nuværende rådhus erstattes af et center med oplevelses- og indkøbsmuligheder. Det er baggrunden for, at Enhedslistens medlem i byrådet kom med en kommentar. I midtbystrategien der står, at rådhuset omdannes til et attraktivt bycenter med bibliotek, kulturhus, borgerservice og indkøb. Men Enhedslisten ønsker ikke rådhuset erstattet med et storcenter eller et oplevelsescenter. Vi ønsker derimod at bevare vores nuværende smukke rådhus, præcis for hvad det er, nemlig borgernes hus, som er centralt placeret midt i byen og et signifikant vartegn for Horsens. Et rådhus, som samtidig er det daglige arbejdssted for hundredvis af mennesker. Her er kun nævnt få af de mange elementer i midtbystrategien. Til gennemførelse af strategien er der opnået støtte fra Transport-, Bygnings- og Boligministeriet, og yderligere støtte søges. Det er sådan, at vi på baggrund af 2015 har vi fået støtte på 6,7 millioner, og det er jo en investering på 13,4 millioner kroner. Og det har vi selvfølgelig også vil gerne søge i år. Og